glat. Først og fremmest vil jeg sige tusind tak, fordi jeg kunne komme her i dag. Jeg kommer på vegne af det studenterpolitiske initiativ, et andet universitet. Og grunden til, at vi er samlet her i dag, det er jo ikke for sjov. Vi er samlet her som resultat af den fuldstændig verdensfjerne politik, som den nuværende regering de fører. De skærer ned, og det er sådan set lidt lige meget, om man er elev på teknisk skole, som jeg kunne forestille mig, der er en del af jer, der er her, om man er studerende på universitet, som jeg er, om man er gymnasieelev, om man går i folkeskole, eller hvor end man er. Der bliver skåret ned på alle uddannelser lige i øjeblikket, og det smadrer potentielt set vores fremtid. Og det er egentlig ikke kun, kan man sige, os det rammer. Denne regering er fuldstændig asocial i meget dens politik. Det går ikke kun ud over studerende og elever, det går også ud over arbejdsløse, det går ud over de syge, og det går ud over dem, som er i institutioner, i de små i børnehaver, i vuggestuer osv. Så de rammer alle de svageste grupper i det her samfund. Samtidig så fører de en politik, som først og fremmest kommer de allerrigeste i vores samfund til gode, blandt andet de store firmaer. Og hvis der er en ting, man kan sige om dem, det er, at de ikke har det specielt dårligt. For at være helt ærlig, så sidder de største firmaer i Danmark, de sidder oven på et bjerg af penge. Helt nøjagtigt, så har de store firmaer i Danmark, de har sparet 470 milliarder op siden 2009, som bare ligger i deres lommer. Og så samtidig bliver der skåret ned på os. For mig at se, så giver det på ingen måde nogen mening. Så er derfor, man skal stå lidt her tilbage. Derfor vil jeg også sige, at det initiativ, I har taget her i dag, og I har taget med jeres blokade, det er utroligt prisværdigt. For det viser netop noget om, at vi ikke gider finde os i det mere. Vi sætter en fod ned nu, og vi siger stop. Det er jo også derfor, at et studenterpolitisk initiativ, et andet universitet, blev oprettet på universiteterne. Først på Københavns Universitet, senere på Aarhus, Rom og på Aalborg. Vi startede vores blokader på vores universiteter, fordi vi ikke gad at finde os mere i, at demokratiet blev indskrænket. Vi gad ikke finde os mere i, at adgangen til vores uddannelser, ligesom det sker med jeres uddannelser, bliver begrænset. Vi gider ikke finde os i, at vores ansatte på vores uddannelse bliver fyret, og kvaliteten i vores uddannelse bliver forringet. Vi gider ikke finde os i, at nedskæringen fortsætter år efter år efter år, uden nogen ende. Vi mente, det var nok, og at vi skulle sætte fod ned nu og sige stop for det. Det er en ting. Vi vil ikke bare vise, at vi er utilfredse. Vi vil ikke bare sidde og forhandle med nogen, og så bestemme, om vi vil have skåret højre eller venstre arm af. Det gider vi ikke mere, og vi gider ikke være med til det mere. Vi vil have trukket alle de her reformer tilbage. Derfor så er jeg vil sige tusind tak for, at I har indkaldt til den her diskussion, og I har prøvet at få fortsat den her kamp. Man kan sige, at vi er ikke særlig mange i dag. Vi var heller ikke særlig mange ude på vores blokade, ude på Roskilde Universitet, da vi startede. Men det er sådan set ikke det vigtigste lige nu. Det vigtigste det er, at vi har startet kampen, og vi har startet kampen mod for at få trukket alle de her ting tilbage, for at få trukket alle de her nedskæringer tilbage. Derfor vil jeg slutte af med at sige tusind tak, fordi I måtte komme. Det er kun lige begyndelsen. Efter nytår, så fortsætter vi kampen, og vi fortsætter den ikke, vi udvider den, gør den større, og samler os på tværs af forskellige uddannelser, og gør det her til en national kamp for en god, gratis og demokratisk uddannelse. Tusind tak, fordi I måtte komme.